Hej og velkommen til igen. I den her lille video, der skal jeg fortælle lidt om en lille sjov ting. Eller faktisk to små ting, som er cirka 2,5-3 cm lange, lav af plastik, med en lille nøglering i. Og det er egentlig en, eller det er to små selvlysende dingenoter. Tanken var, at der er, nu skal jeg lige have prøvet dem først, og at hænge en foran på min rygsæk og en bag på min rygsæk, sådan så når, hvis du er ligesom jeg, går når det er mørkt eller står tidligt op og går før solen står op, at så kan man ses, også selvom nu har jeg selvfølgelig pandelampe på, når jeg går om natten, men det har jeg ikke altid, fordi hvis solen står op, jamen så, eller står, når månen står op, så lyser den jo en del, og så har det ikke altid, jeg har den tændt, hvis jeg er helt sikker på vejen. Og så tænker jeg, det er måske meget godt, hvis man går der og kan alligevel ses, uden at man bruger batteri til en eller anden lampe, og som lyser meget irriterende. De siger, dem der har skrevet om det, at den her der kan holde i 10 år, og den oplades ved, at den bare skal være i solen, og typisk, eller ude i dagslyset. Og typisk så er der jo masser af lys på kaminoen, og masser af sol på kaminoen, så den bliver opladt. Og så kan den ellers skinne hele natten, i større eller mindre grad. Hvor meget den skinner, ja, det vil tiden vise. Nu lægger jeg den over i solen, og så vender vi tilbage til det her, når det bliver mørkt. Vi kan se om retningen, og man kan se noget lige nu. Ja, man kan se lidt måske, men nu ser vi, hvordan det ser ud, når den har ligget i et par timer i solen i dag. Okay. Nu er har jeg lukket alle døre her og trukket gardinen ned og har bullerragende mørkt. Og nu ser vi, om vi kan fange dem her. Så meget lyser de. Jeg står cirka en meter fra dem, og jeg synes, at de kan ses rimeligt. Og hvis det så samtidig danser lidt også på rygsækken. Om jeg skal have en foran og bagved, det ved jeg ikke. Eller om jeg skal have dem begge to bagved, det ved jeg ikke. Men man ses Scandi, og de har ligget cirka en time i sådan relativt solskin, uden at der har været fuld knald på solen. Så lys op, det kan de da, eller i hvert fald ses kan de i hvert fald. Det hedder Night Stick, og ligger omkring en 20-30 kroner per styk. Og som sagt, så skulle de holde et års tid. Men nu må vi se, hvor længe de kan holde det her lys. Nu får de lov til at hænge herude i resten af dagen i mørke, og så må vi se, hvor meget lys de kan holde.